Den lille skat. Ej, hvor er I søde, I to. Ej, hvor er I nogle dejlige papegøjebørn. Det er helt klart, at Chanel, hun fatter ikke en brik af, hvad der sker. Hun nyder bare Kenzo, gider at kæle hende. Og Kenzo, han er kønsmoden, eller tæt på at blive det i hvert fald. For han ser helt anderledes på Chanel, end hun ser på ham. Og de går sådan lidt fejl af hinanden, for han ligger inde på hende, og hun fatter, nej, der er en rot røv. Men de finder ud af det. Ja, yeah, jeg er så søde, mor, små papegøjebørn. Så flyver I herud og sidder helt alene, når I skal kysse. Ej, hvor I hygger jer. Chanel ved slet ikke, hvor hun skal gøre sig selv kendt. Så det er ligesom, når hun ligger hos mor, som en lille baby bliver kælet. Ej, hvor er I nogle søde papegøjebørn. Se, hvor fin han er blevet. En lille bitte smule sort tilbage, men det er meget lidt. Chanel har aldrig haft det. Hun har ikke fået nogen chok i livet. Det er bare Kenzo, han fik et chok, da vi fik ham, fordi at han er vokset op med grå, fordi hans forældre ikke ville ham. Og så gjorde Jeppe det bedste, han kunne for ham, og sætte ham ind til en grå familie, der tog sig af ham, indtil han skulle ud til håndopmadning. Og det var det allerbedste, man kunne gøre, altså da han var heldig, at der var en anden familie, der ville tage ham. Men de taler altså et andet sprog, og Kenzo, han lærte ikke at være en amazonpapegøje, han lærte at være en grå jakke. Og han er ikke en grå jakke, for det fandt han så ud af, da Chanel kom, og det gav en masse sorte fjer. Han så farlig ud i 2 år. Men nu er det næsten væk. Så er han fin ud igen. Ja, det